Du lytter til den her meditation, fordi du sikkert har svært ved at falde i søvn. Og måske ikke sover så godt. Så det er det, vi skal have styr på. Så du lærer at kunne falde i søvn hurtigt, og du lærer at kunne sove rigtig godt. Og kunne vågne op med fornyet kraft og fornyet energi. Og være glad og tilfreds. Til at starte med, så ligger du dig rigtig godt til rette i din seng. Eller på din sofa, eller hvor du nu ligger. Træk din dyne godt op om dig. Sørg for at have den lige der, hvor det er, du godt kunne tænke dig, hvor det føles rigtig behageligt for dig. Vigtigt, at du ligger godt. Og så tag nogle vejrtrækninger helt ned i maven, ind ad næsen. Og du kan puste ud af munden eller ud af næsen, det bestemmer du selv. Bare træk vejret helt ned i maven. Så trækker du bare vejret almindeligt ind ad næsen og puster ud. Stille og roligt lukker du dine øjne. Og sætter din opmærksomhed ned i dine ben. Så du ligesom føler, at benene de er helt afslappede. Hele vejen ned fra tæerne, op gennem under benene og knæene og lårene, helt op til hofterne. Hvis du undervejs skal vende dig, så gør du bare det. Du skal ikke ligge helt stiv, du skal bare ligge rigtig godt. Med din opmærksomhed, så slapper du af i dine hofter og hele dit underliv. Slap af i din mave og i dit bryst. Hele din ryg og dine skuldre. Ud i dine arme mærker du en afslappet, dejlig fornemmelse, der bare breder sig. Op i din hals og i din nakke. I dit baghoved. Og panden. Ind i selve hovedet forestiller du dig bare, at der ikke er nogen tanker, og det er bare ligesom en sky. Der svæver rundt. Og med din indånding, så giver du bare energi. En dejlig afslappet energi til hele din krop. Og forestiller dig, at på udåndingen, så kan du give slip på den sky, hvor det er, der er tanker eller bekymringer. Og bare lad den komme ud, svæve ud i universet. Du
Du behøver ikke at holde fast på det. Hver gang du trækker vejret, så trækker du en energi ind, der afslapper. Og når du puster ud, så lader du tanker, bekymringer og stress komme ud med din udånding. Prøv at mærke ind i din krop, hvor der er et sted, hvor der er helt afslappet. Det kan være, at det føles som varme eller space. Bare en rigtig god følelse af plads. Et rigtig rart sted at være. Og så med hele din opmærksomhed går du hen til det sted. Og bare ligesom er der. Er inde i den varme. Er inde i det rum med plads. Det kan være, at din indånding er dyb, og det kan være, at den er overfladisk. Det er ligegyldigt. Du trækker bare vejret lige præcis, som din krop gerne vil. Hver gang du trækker vejret, så trækker du vejret ind i det sted, som du har fundet, og forestiller dig, at det område bliver større og større. Det udvider sig. Udvider sig til hele din krop. Stille og roligt. Så der kommer mere og mere afslapning ind. Mere og mere varme ind i din krop. Og ligesom mere og mere space eller plads. Plads til at du kan slappe helt af. Forestil dig, at du ligger i den dejligste seng. Udenfor regner det, og du kan høre regnen på taget. Det virker sådan rigtig afslappende på dig. Bare mærk, hvor dejligt det er at ligge indenfor. Indenfor i en dejlig seng. Med en god dyne og en pude. Og mærk, at du bliver mere og mere afslappet
Ligesom om, at du går ned ad en afslappelsestrappe. Og for hver trin du tager, kommer der mere og mere ro og afslappelse ind i din krop. Det går dybere og dybere. Til du til sidst bare giver helt slip. Og glider stille og roligt ind i søvnen.